Hej, mit navn er Kim. Jeg er karrierevejleder i SDU Erhverv. Jeg vil her ganske kort fortælle omkring, hvad Career Management Skills er, og hvordan det indgår som en aktiv del af dit projektorienterede forløb. Career Management Skills er et koncept, hvor vi arbejder med, hvordan du kan skabe mest mulig værdi for dig selv og i en praktikvirksomhed. Formålet er at give dig de bedst mulige forudsætninger for dit fremtidige arbejdsliv. Grunden til, at vi arbejder med at optimere værdien af dit praktikophold, er undersøgelser som denne, som er blevet lavet for humanistiske dimittender på Københavns Universitet. Her bliver der spurgt til, hvor lang tid gik der fra dimission til du fik dit første job, fordelt på, hvornår du begyndte din aktive jobsøgning. Jo tidligere jobsøgning starter, jo større sandsynlighed er der for, at man har job, inden man dimitterer. Og det er lige præcis, hvad vi arbejder med i Career Management Skills forløbet. Her kan I høre en tidligere studerende fortælle om forløbet. Jeg synes, karrierevejledning som fag er en god idé, fordi det hjælper mig som studerende til at kunne omsætte den teori, jeg har lært fra min uddannelse, til praksis. Og derudover så giver det mig nogle gode værktøjer til, hvad det er, jeg kan tilbyde en virksomhed ud fra det, jeg har lært på mit studie. Career Management Skills forløbet skal ikke betragtes som en traditionel undervisningssession, men snarere som lærings- og refleksionsrum, hvor vi arbejder konkret med de udfordringer, som du møder i din praktikvirksomhed. Forløbet kan illustreres på denne måde. Fra undervisningsgang til undervisningsgang får du nogle opgaver, som du opfordres til at lave i din praktikvirksomhed, så du får skabt mest mulig værdi for dig selv og din praktikvirksomhed. Vi vil blandt andet arbejde med, hvordan du identificerer og kommunikerer, hvordan du kan bidrage med nye opgaveløsninger, og hvordan du skaber et stærkt netværk, både inden for og uden for din praktik- og projektorganisation. Når vi mødes, reflekterer og vidensdeler vi over, hvordan I kan hjælpe hinanden med de udfordringer, som I sidder overfor, for derved at bringe dig bedst mulig stilling til din fremtidige karriere. Vi i SDU Erhverv ser meget frem til at hjælpe dig med dit næste skridt i din karriere. Hvis du har nogle spørgsmål, så er du meget velkommen til at kontakte os.